Emma scorer sit andet mål til 3-1 efter bare 1 minut spil. Frederikshavn kom sig over chokstarten, har her presset HK i bund. Veteranen Benny Petersen flot slagskud, reducering til 2-3. To minutter tilbage i anden periode, udvisning af HK's nummer 8, Peter Gren. Og bare 8 sekunder senere slår hjemmeholdet til. Anfører Jørgen Ole Bertelsen i tomt mål, udligning til 3-3. Og det var stillingen efter anden periode. HIK chok startede igen i tredje periode. Face off i Frederikshavns forsvarszone og pukken mellem benene på målmand Bo Hansen til 4-3. Det er nummer 6 Søren Tauson, der retter Henrik Petersens slagskud af. Så er vi midtvejs i tredje periode. Zoltan Neumann i sololøb, returpuk fra Bo Hansen, og Søren Tauson scorer sit andet mål til 5-3. Og så var kampen faktisk afgjort. Hjemmeholder får kun over at pynte på resultatet. Anfører Jørgen Ole Bertelsen scorer sit andet mål til reducering 4-5. HIK vinder kampen først og fremmest på eminent målmandsspil. Og kan kigge sig ind blandt de tre jyske